Hej alle sammen. Jesper Køsgaard fra BSF. Jeg har taget med herud i dag på Flakkebjerg Aarhus Universitet for at vise jer et vækstreguleringsforsøg i rejgræs. Forsøget her, det er vækstreguleret af to omgange, og det er vækstreguleret i stadie 31-33, og det er vækstreguleret i stadie 49-51. Imellem de to vækstreguleringer er der faldet 40 mm vand, der er kommet 20 foroven, og der er vandet 20 mm imellem de her to behandlinger. Den vækstregulering, I ser herovre, den er lidt atypisk i forhold til, hvad der er brugt ud i markedet. Det er nemlig Medax Max i den første kørsel, og så er det Medax Top i den anden kørsel. Det er 1 kilo Medax Max i den første kørsel, og det er 1,5 liter Medax Top i anden kørsel. Og den her, det er sådan set den parcel, der står allerflottest herude, når vi ser på det visuelle herude på nuværende tidspunkt. Og det er jo det eneste, vi har at bedømme efter. Vi har ikke nogen forsøgsresultater endnu, i og med afgrøden selvfølgelig stadigvæk står herude på marken. Den ved siden af mig, den ligger ned, og det gør den alt for tidligt, og det gør den sådan set også, fordi det er en enkelt kørsel med modus i 08 i stadie 31-33, så det er ikke en, man vil køre med i det praktiske landbrug, hvor man slet ikke vil følge op med noget. Det, der adskiller den her ud fra de andre parceller, det er jo sådan set, at det er rene middagsprodukter fra BSF og uden modus. Fordelen ved den her behandling med Medax Max i den tidlige kørsel, altså stadie 31-33, det er, at vi har to aktive stoffer i. Den ene det er prohexidium calcium, som vi kender den fra Medax Toppen, og den anden det er trinexapakitylen, som vi kender fra Modus. De her to i en blanding giver faktisk et rigtig godt vækstreguleringsprodukt, i og med, at vi har håndbremseffekten fra Medax Toppen, men vi har også virkningen fra Modus, hvor vi kender den, at den er lidt længere tid om at virke, men når den så virker, så får vi også en okay effekt på et lidt senere tidspunkt. Så vi har faktisk en vækstregulering, der både kan bremse her og nu, men også en, der kan virke lidt senere hen. Så vi har de her to komponenter. Og så er der fuldt op med Medax Toppen, som jo er proexidium calcium og mepecoric-klorid, der ligner lidt Cycocel. Det er der gjort i stadie 49-51. Og som I kan se på effekten herude, så har vi faktisk en afgrøde, der står op i hele parcellen hernede igennem og ser rigtig fornuftig ud. Når vi vækstregulerer frøet, så gør vi det jo egentlig for at sikre en god bestøvning af frøet, og rejgræsen skal egentlig helst lægge sig en smule ned, fordi den er som regel en spildsom art, og derfor så skal vi ikke have den til at stå op til høst. Den må godt begynde at læne sig ned, når den har blomstret. Men den må ikke gøre det for tidligt som herover, fordi så får vi ikke den samme gode bestøvning, og når vi ikke gør det, så får vi ikke det samme frø per hektar. Men lad os prøve at kigge lidt på de andre vækstreguleringsparceller hernede, og prøve at se forskellen på Medax Top og Medax Max i den kørsel, som vi har lavet her. For lige at give jer et sammenligningsgrundlag på de her parceller, vi går igennem nu, så er det her den ubehandlede parcel. Ingen vækstregulering overhovedet. Og for at sige det pænt, så vil det her jo faktisk være en katastrofe at have stående ude i marken. Og som I kan se her, jeg ved ikke, om I kan se det på kameraet, men den støver faktisk på nuværende tidspunkt, mens den ligger på den her måde. Det kommer altså til at koste udbytte at have marker til at ligge ned, når de støver. Så det her, det skal vi ikke have ude i markerne. Der skal vi have nogle af de andre vækstregulerede løsninger. Parcellen her er det, vi kan kalde den gamle løsning, som jo ikke er en, der er tilladt længere, men 2x08 modus er der kørt med her. Og den er også begyndt at lægge sig ned. Ikke i en voldsom grad, og ser egentlig også rigtig fin ud, men er grundet de nye Trinexa-pakregler ikke længere en lovlig løsning. Men den kunne altså også holde afgrøden stående. Dog ligger den så lidt tidligere, end vi så det op i Medax Max og Medax Top parcellen. Så sidder vi her i en parcel, der starter op med 08 modus og slutter af med 0,75 Medax Top. Og som I kan se her, så er parcellen her også begyndt at lægge sig ned. Også en tak for tidligt. Så den strategi har altså heller ikke her på stedet holdt hele vejen hjem i rejgræsen. Her sidder vi så i en parcel, der har fået 0,8 modus til start med, og så efterfulgt af 1,5 liter Medax Top. Så der er vi jo faktisk op i fuld dosering af modus. Vi er op i en fuld dosering af Medax Toppen. Men når vi ser på den fuld dosering af Medax Max, så har vi altså ikke de samme pletter her, når vi starter op med Medax Max frem for modus, og så slutter af med Medax Top i samme dosering, som der er kørt med her. Det vil sige, at vi har altså et produkt i Medax Max, der kan holde den stående på en anden måde fra start af, med den første behandling med Medax Maxen, end vi kan med 0,8 modus efter fuldt 1,5 Medax Top. For lige at slutte forsøgsgennemgang af her på Flakkebjerg, så vil jeg lige vise jer lede nummer 10 en gang til med 1 kilo Medax Max i stadie 31-33,
efterfulgt af 1,5 liter middags top i 49-51. Den står op, den ser godt ud, og som min kollega siger over i Jylland, skal der være frø i bunken, skal der stå middags på dunken. Så det skal I huske. BASF. We create chemistry.